Hvor er der ikke vejen i det store bur. Og som I kan se, det er ikke altid lige let, når man skal flytte rundt på det store skrummel her. Den er cirka 4,20 meter, vejer omkring 50 kilo. Så har jeg en, der ligger i den brune kasse hernede, på cirka 25 kilo. Og så har vi lige en tilbage i bur også. Ligger derovre, så den hedder Vasefred, fordi at det er han god til. Vi lige se, om der er noget forbindelse til ham der. Så Vasefred er der stadigvæk. Så yes. Og ellers, det her, det er store blondi. Så fuldstændig gået imod en dame på 20 år, 4,20 meter, cirka 50 kilo i vægt. Så en god basse.